Det gør ondt. Det der had. Usigeligt ondt. Jeg har rigeligt grund til græd. Grund til had. De børn, der er født af en mor. Som hadet af børnenes far. Givet ham og hans børn må dø. Og huset gå til grunde. Givet lynet vil lade sin himmelske ild brænde mig op. Jeg er alligevel ingenting til. Jeg lever et liv, som jeg hader at leve. Jeg vil dø. Jeg vil dø. Og nu forbander jeg ham og den kvinde, han bor hos. Ja, givet jeg må se deres hus styrt sammen, og støvet begrave dem begge. Hvordan gik det til? Hvorfor har jeg forladt mit land? Min far myrdede min egen bror. Mit liv har mistet det. Det gjorde det værd at leve. Kære venner, døden er det eneste, jeg håber på. Sæt du af vejen for mig, krigeren! Bange for, at jeg gør dig fortræd. Hvordan? Min sind. Min stilling. Alt forbyder mig at trods kongen. Ganske rigtigt. Hader jeg min mand. Og du er i din gode ret til at give din datter væk til hvem du vil. Så hold dit bryllup. Og tillykke med det. Bare jeg må blive Korint. Så leder jeg i stillhed og giver overmagten ret. Hans dumhed er begyndt til min luft. I stedet for at krydse mine planer nu og få mig ud af landet, giver han mig en ekstra dag, hvor jeg kan slå dem alle tre ihjel. Bruden, hendes far, og ikke mindst min mand. Jeg har tænkt på flere måder, de kan dø på. Skal jeg sætte ild i deres brudkammer? Eller snige mig forsigtigt hen og stikke kniven i dem? Jeg ser, der er en risiko. Hvis nu jeg gribes, nu min plan har bragt mig ind i deres hus, så bliver det mig, der dør, og mine fjender, der lærer.
vej bedst. Og med den, jeg har bedst forstand på. Jeg myrder dem med gift. Godt. Spar nu ikke på åndens kunst med det. Brug din hjerne. Læg en smidig plan. Skrid så til handling. Vis, at du er modig. Kære venner, I skal ikke vende jer til, at det bliver rart at høre på. Jeg sender først min tjener til Jason og beder ham om at gå hen til mig. Det eneste, jeg beder om, er, at børnene må blive. Og kun fordi de indgår som en vigtig led i mine planer om at myrde kongens datter. Jeg sender dem afsted. Min kjole er det blødeste spundestof. Og en dial med guld som gaver til prinsessen. I samme øjeblik, hun tager det på, dør hun straks en grufuld død. Det samme sker med dem, der rører hende. Så forfærdelig en gift dypper jeg min bryllupsgave i. Men nok om det. Jeg gyser. Kun er rædsel af det næste, det skal ske. At jeg skal myrde min egen børn. Og ingen skal få lov til at redde. Gå nu ind i huset, børn! Nej! Åh, nej! Gør det ikke! Gør det ikke! Lad dem gå. Skål dem. Lad dem leve. For din egen skyld, lad dem leve. Kom, mine kære børn. Ræk mig jeres hånd. Det fine hånd. Det kære hoved. Hele jeres fine krop. Gid I finder lykken. Ikke her, hvor alt bliver knust af jeres far. Men i en anden verden. Nej! Forsvind nu med jer! Jeg har ikke kræfter til at se på jer mere. Veninder, min beslutning, den rykkes ikke. Jeg vil hurtigt muligt dræbe børnene og så selv til. Hvis jeg tøver, så bliver de bare dræbt af en, der ønsker dem en værre død end jeg. De skal dø. Og når det skal være sådan, så vil jeg det gennem livet og skide min død. Hvorfor vent? Når jeg ved, at jeg ikke slipper fri fra dette mor. Jeg vil glemme, at jeg har elsket dem. Glemme
blot for denne ene dag vil jeg glemme, at jeg er mor. Så kan jeg siden græde. Tja, for selvom at jeg slår mine egne børn ihjel, bliver de ved at være min. Hvorfor går du løs på døren, Jason? Er det for at finde din død?